Kamp nummer 36. Røde kæmper, 257, Oliver Kovstrup. Hvide kæmper fra 266. Fanny Alle. Jeg kan da lige komme ind og se på det. Så har vi igen tre kæmper, der skal holde sig klar ved området. Det er nummer 276, og det er nummer 258, som rød kæmper, Ivan Ulyks. Og det er 280, som hvid kæmper. Hvide kæmper, 266, Fanny Alle, vinder.